Hej alle sammen, velkommen tilbage til endnu et afsnit af Uncharted Drake's Fortune. Det her, det er ved at blive en lille smule insane. Vi er her på, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Roman er blevet skudt i hvert fald i sidste afsnit, og vi har fundet Eldorado. Og lige nu bliver vi bare skudt. Ja, vi fandt Eldorado. Eldorado er noget, der gør folk fuldstændig sindssyge. Det bliver bare sådan nogle zombier. Og nu er vi så i gang med at se, om vi måske kan... Hvad sker der, mand? Okay, jeg må ikke blive ramt eller snittet. Okay, så hurtigt af. Væk med ham der. Og en. Ej, hold da op, mand. Så er vi en der. Det var da for satan! Nu skal vi ned. Jeg har ikke ramt en eneste. Eller jeg har ikke dræbt en eneste. Så når han skyder, skal man lige flytte sig. Så han sigter, og så skyder han. Ej, okay. Det er altså ikke fair. Okay, jeg forstår mig virkelig ikke på det her. Det var en. Så er vi en der. Ej, okay. Hold kæft, hvor det er dumt, mand. Hold nu kæft. Ej, han skyder fire gange. Anders, du er simpelthen for dum. Nej, okay. Det er simpelthen for latterligt. Det synes jeg ikke engang er fedt. Det er uovervindeligt, de der. Han er ikke død endnu? What? Hold nu helt kæft, hvor er det åndssvagt det her. Fuck, jeg er sur nu. Det var kraftedeme også på tide, mand. Nej. Jeg kan ikke ramme med det lorte shotgun. Det er det værste våben i hele spillet. Og det har jeg da vist lige fået bekræftet i den her. Sådan. Så er vi på rette vej igen. Det prøver jeg i hvert fald. Nå. Det skal du da ikke bestemme. Ej, jeg er en stor idiot. Skal jeg se at starte helt forfra. Så. Skal jeg have nogle andre våben, noget der virker. Hvor blev han af en ramt der? Nej, han var her. Det er rigtigt. Sådan det lige er blevet verdens sværeste spil. Så langt, så godt. Så kommer den næste. Så er det ham der. Der var en. Der er nogen flere skud. Hvad sker der, mand? Hold nu helt kæft. Ja, okay. For fuck's sake. Hvem der kan man så ikke skyde på? Man. Okay.
var den første. Så tager vi nummer 2, han er der. Så tager vi nummer 3, der kan vi lige nå. Næsten. Åh, det er noget lort. Det er de der trækasser. Okay. Fuck, man. Skal jeg virkelig tilbage som lorteshot gør nok? Jeg tror, jeg er den i verden, der rammer dårligst i hele Uncharted. Eller i alle spil generelt. Så er han kraftet med. Åh. Oh. Kan jeg så få lov til at... Er der ikke et... Giv mig et checkpoint. Altså. Der er ingen grund til at sætte spillet. Åh, oh, shit. Ej, det mener de ikke. Det er løgn. Åh, oh, jeg fik det, mens jeg lov til. Bare et checkpoint. Nu er der mindste checkpoint, så skal jeg klare det lorte sted med. Ej, got to be kidding me. Okay. Puh. Så må jeg bare skudde. Så langt, så godt. Ouch. Ej. Nu er der ingen gun. Crap, now what? Okay. Det var åbenbart den, jeg skulle. What? What? What the fuck, man? Hvad fanden skal man? Det giver ingen mening. Det kan man ikke, det der. Han kan ikke bare skyde sådan der. Så 1 og 2, og så skal jeg gøre det. Og 1 og 2, og så skal jeg gøre det. Hvad så? Sådan. Quick actions. Oh yeah. Ouch. Ouch. Synes du selv, det går Nathan Drake? Sådan. Ja, det var da sværere, end jeg nogensinde havde regnet med. What? Vælter der trofæer. Fik to. Så er ikke noget endnu. Ah. Ouch. Holy shit. Hey, Sully. Quite a day. Yeah, save the world, triumph over evil. Pretty typical. Really? That's a shame we're leaving empty-handed, though. Oh well, you know, I
I did manage to save one small thing. Kiri, I thought you might miss this. Thanks. Yeah. So that. You two got a funny idea of romantic. Sully! Wow, you look like hell. You should see the other guys. Got us a boat. We already have a boat. Yeah, big boat. I like this one better. Sully, you beautiful son of a bitch. Borrowed it off a couple of pirates who were too dead to care. Det var svært, det sidste. Well, that's all right. There'll be other stories. You still owe me one. I'm good for it. Så er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide det. Det var sidste afsnit af Uncharted Drake's Fortune. Og I kan selvfølgelig allerede i morgen se med igen, når jeg starter på Uncharted 2.